Vi skal her snakke om faktabokse og hængende indrykning og en bullet-opstilling. Og til det brug, der har jeg lige sådan et mock-up her i InDesign, og så har jeg noget manus, altså noget tekst, som jeg vil bruge, som jeg skal lave min faktaboks, som skal indeholde i faktaboksen, og det står herom i Word. Jeg gør lige det først, at jeg lige tager en kopi af mit manus her, og jeg gør det sådan, så I lige kan følge med. Så jeg kopierer. Så går jeg tilbage til min InDesign-fil her, og så sætter vi den ind her. Paste. Sådan. Som I kan se i øjeblikket, så ligger det i det, der hedder en Basic Paragraph Style. Jeg vil gerne lave min hængende indrykning og min bullet-opstilling i sin egen style. Så jeg går herned og vælger en ny style, og hvis jeg nu holder alt nede, samtidig med at jeg klikker på Create New Style, så kommer jeg direkte ind i stylen og kan omdøbe den med det samme. Jeg kalder den lige faktaboks heroppe, og jeg baserer den på en brødtekst. Sådan der. Hvis lige jeg nu gør det, jeg lige siger OK, og så går vi lige ud og formaterer den her. Fordi så kan vi nemlig følge med i, hvad der sker efterhånden, som jeg arbejder ind i stylen, hvis vi sætter et preview på. Så vi sætter lige lidt op i størrelsen her. Således. Så i øjeblikket har jeg sådan set kun gjort det, at jeg har formateret den med den brødtekst, som den var baseret på, og det var jo en Minion Pro 10/12. Jeg går tilbage i min faktaboks for at arbejde videre med den. Det var det, vi vidste i forvejen. Hvis vi går herned og siger Bullets and Numbering, så kan jeg her vælge, hvilken type bullets jeg vil have. Jeg vil have nogle bullets. Jeg kan også vælge numre, hvis det var det. Men i det her tilfælde, der vil jeg have nogle bullets. Og det er jo sådan nogle, kan man sige, prikker eller punkter, som vi ser her. Det der sker nu, det er, at der kommer en række bullets mere på, fordi der var jo en række bullets i forvejen. Men det abstraherer vi bare lige fra, lige til en start. Eller måske så skulle vi allerede nu lige gå ud og signere i det. Så jeg siger lige OK til det her. Og så siger jeg lige alle de steder, hvor der skal være bullets, dem vil jeg lige have på. Plus at den, der var importeret sammen med teksten, den vil jeg have fjernet. Så jeg fjerner de der importerede bullets, så jeg kun har mine egne. Sådan der. Og sådan der. Så kan I se, at der er en bullet heroppe også, og det er der nok, fordi der også er en paragraph, og den paragraph, hvis man satte sin Show Hidden Characters til, kan jeg godt gøre her, så kan I se, at der heroppe, der ligger der sådan en enter, og det er jo en paragraph, og da den paragraph, den står i faktaboks-stylen, så kommer der jo en bullet på. Så jeg kunne fjerne den ved at gå op og markere den, og så sige, at den bare skulle være basic, så er jeg sådan set af med den. Jeg siger lige Ctrl-V eller bare W igen, så jeg kan forstyrke mine ting. Nu har jeg sådan nogenlunde en begyndende opstilling her. Som I kan se, så er der der er sådan en padding, kan man måske kalde det, hvis man bruger websproget, eller en marken ind her. En afstand ind til, og den er jo ikke tilfældig. Det er en, jeg har valgt, og den har jeg valgt at lægge på heroppe i Text Frame Options heroppe. Og der er simpelthen sagt en set spacing 4 mm hele vejen rundt. Vi kan da godt lige øge den til 5, så kan I se, hvad der sker. Kommer der 5. Og så skal jeg huske, at jeg har en retur, der ligger heroppe, og det er derfor, den bliver rykket længere ned end de 5 her. Yes. Hvis lige jeg går tilbage og kigger på min Word-fil, så vil I sikkert, dem der kan huske, have opdaget, at det her jo var en overskrift, så den skal faktisk heller ikke have en bullet. Så den fjerner jeg også lige fra min style. Sådan der, og laver til en basic. Og så kan jeg senere give den en overskrift af en art. Og så laver jeg lige en retur, så vi får sådan lidt afstand fra overskriften her og ned til min opstilling. Så er jeg efterhånden ved at være klar. Og som I kan se, så går der lige lidt tid, før man sådan får rettet det til, så man kan arbejde med det. Jeg går ind i min faktaboks igen. Jeg går tilbage i min Bullets and Numbering. Det var her, jeg kom fra. Og jeg havde jo bedt om den her Bullets and Numbering. Det ser fint ud. Nu skal jeg til at lave min hængende indrykning. Og det gør jeg hernede i den, der hedder Number Position. Jeg vil gerne have alignet den left. Det vil sige, at jeg har en venstre kant her.
Og så vil jeg gerne have en left indents på, vi kunne jo lave den på 2 gange rødtekstens størrelse. Vi kunne lave den på 20 punkt. Når jeg gør det, så sker der det her. Så rykker hele min tekst 20 punkt ind. Og så er det måske, man tænker, det er lige i overkanten. Der er måske en grund til, at man rykker ind med det, der hedder en gefirt, altså brødtekstens størrelse. Det er en pæn afstand at rykke ind med, når man har sådan noget små tekst, brødtekstagtigt som det her. Så jeg laver det lige om, så siger jeg 10 punkt i stedet for. Sådan der. Det regner den så om til 3,528 mm. Det jeg gerne vil have, det er, at jeg vil også gerne have, at min første linje heroppe, hver gang der er en første linje, at så bliver den trukket tilbage og starter længere ude, altså herude, hvor min venstre kant i virkeligheden var. Så det jeg så gør nu, når man laver hængende indrykning, det er, at jeg siger minus. Det samme tal, som jeg fik regnet frem til her. Jeg kan også bare skrive minus 10 punkt. Sådan der. Så får jeg rykket min bullet tilbage, og jeg får rykket min anden linje ind. Hvor det skal være. Det er lidt irriterende, at jeg ikke har plads til den her. Sådan der. Nu skal jeg rykke det hele lidt. Sådan der. Men på den måde får jeg lavet min opstilling. Og som I kan se, så er det også den samme tab, jeg har hernede. Så det ser jeg OK til, og så kigger jeg lige på det en gang, og siger, nu har jeg faktisk en hængende indrykning. Det, som der kunne være rart, man kan jo begynde at designe løs på det fra nu af. For det første kunne man rette stavefejl, der er i hvert fald en her, jeg se. Men det kan også være rart lige sådan for en ordens skyld at få en lille bitte smule afstand imellem de enkelte opremsede punkter. Og det kan jeg også gøre inde i min style, hvis nu vi bliver ved det. Jeg går tilbage i bulletin numbering, og ser, den ser sådan der ud her. Så går jeg op i min indents and spacing, og der har vi jo den her egenskab, at vi kan sige space before og space after. Hvis jeg nu siger space after min paragraph style, og det vil sige hver gang der er en retur, så kommer der en ny paragraph. Så hvis jeg siger space after her, så kunne jeg jo bare lige give den en enkelt millimeter. Sådan der. Og så kunne jeg lige rykke videre en gang og se, hvordan det ser ud. Det ser vel sådan set meget godt ud. Hvis jeg gav den 2 mm, ville det se sådan der ud, og så ville det sådan være endnu tydeligere, hvad der var været. Så det er sådan set fint nok. Jeg lader den stå der, og som I kan se, så har jeg ikke alignet til noget grid eller noget, fordi her det er ligesom sådan en ting, der står for sig selv i min opsætning. Således, herefter kan man jo så designe løs og give det farve og ændre på størrelsen måske. Man skal jo også lave en overskrift på et tidspunkt. Men det her er egentlig, det her til vi nåede, og det handlede om her, det var at vise, hvordan vi lavede hængende indrykning og bulletopstilling. Således, slut.